Så tager vi en tur til Herlev. Skal vi det? Ja. Ja. Er du med, Hugo? Ja. Og Jakob? Og Stina? Ja. Du mig? Tommeslag og gloser, måneskin og roser, mæt os som popcorn i poser. Tør os vores rosiner, uden vitaminer. Min lykke venter bag blå gardiner. I Herlev, op ad trappen, fire rum, to børn, min mand og jeg, i køkken, helt elektrisk. Udsigt ned mod skoven, legeplads, hvor græsset lyser grønt. En, der passer på de mindste, det er skønt. Dyret tja, vi er ikke snydt. Kan man komme hjem fra byen på nogle få minutter? Det er faktisk så nemt. Natteliv på værtshus har jeg ingen sans for. Morskaben mister sin glans, når mandens blikke siger ja til andre piger. Så tager vi hellere en hjemmefest med Jakob og Christina, Hugo Rasmussen, tre flasker vin, lidt natmad med salat til. Det er rart. Der på ost og frugter, og så kaffe med likør. Sprit på solvær, det er godt. En drink serveres med glans. Og så ja, så bliver der dans. Langt over midnat synger Lise, I can't give you. Og Jakob spiller guitar. Det er skønt. Hvorfor handler ikke bare et enkelt slag og melodi om mennesker, der er skabte som vi? Klassisk WC og mus. Et loft, hvor rotterne slås. Romantisk, ikke for os. En sang om smørums lysestuer. Man ønsker noget romantisk og sart. Men indrøm at en grillovn i komfortbrød, det er smart. Lise Reinau, Jakob Fischer, Hugo Rasmussen, Christina von Bülow. Vi siger tusind tak for i aften. Hvor var det dejligt at komme alle sammen.